Fine. Sorry. Had a dream last night that the world stopped turning, but you're mad. Hej alle sammen, velkommen til dagens video. Som I kan se på overskriften, så er det en updates-video. Og ja, der er nogle ting, jeg gerne vil opdatere jer på. Er det det, man siger? For det første, så er det mit hår. Jeg har fået det lavet, så det er en helt ny farve, sort. Lige nu så er jeg sådan lidt, hvad synes jeg om det? Jeg kan godt lide det, og samtidig så er det sådan lidt noget nyt, fordi jeg tror faktisk det er længe siden jeg har haft sort hår. Så ja, men jeg tror bare jeg skal vende mig til det. Men hvad synes I? Så det er i hvert fald en af de nye ting, som jeg gerne vil vise jer eller snakke med jer om. Og inden vi går videre, så vil jeg også sige, at jeg har lagt mærke til, at mange af mine videoer, så er der rigtig mange af jer, som skriver, om ikke jeg kunne lave en video om mit hår, eller en hårvideo. Der er også nogen, der har skrevet, om jeg kunne vise nogle forskellige frisyrer, som jeg kan lave med mit hår, tror jeg. Hvad var det? Ja. Og jeg tænker, at det vil jeg meget gerne faktisk. Jeg vil gerne lave en video om mit hår, og måske vise jer lidt sådan, hvordan får jeg det lavet, fordi jeg laver nemlig mit eget hår. Så hvis I har nogle spørgsmål, nogle nysgerrige spørgsmål om mit hår, som I gerne vil have, at jeg besvarer i min hårvideo, så må I meget gerne skrive forneden jeres spørgsmål, eller på min Facebook-side, som er min næste ting, som jeg gerne vil opdatere eller fortælle jer om, nemlig at jeg har fået endelig lavet en Facebook-side, og jeg har lagt linket ned i beskrivelsesboksen, og den hedder bare Ritas Verden. I kan bare trykke på linket forneden i beskrivelsesboksen, eller i den kommentar, jeg kommer til at skrive, forhåbentlig. Så ja, jeg har fået lavet en Facebook-side, og meningen med den her Facebook-side er, at jeg kan kommunikere med jer sådan lidt mere lettere, fordi at der er nogle af jer, som ikke har tilknyttet jeres YouTube-kanal med jeres Google Plus konto, og det gør så, at jeg ikke kan svare jer, men det eneste jeg kan gøre er at like jeres kommentar, så jeg synes det er lidt ærgerligt, at jeg ikke kan svare jer alle, så det vil være en rigtig god måde for os at kommunikere på, men også for mig at opdatere jer om de kommende videoer, eller sådan at vi kan skrive frem og tilbage, måske debattere, jeg ved det ikke. Bare have det sådan sjovt, men også for at jeg kan lære jer bedre at kende, for det vil jeg virkelig gerne. Jeg føler lidt sådan, at jeg snakker til jer, og ja, jeg vil også gerne høre lidt om jeres hverdag og jeres liv. Jeg ved det ikke, sådan lære hinanden bedre at kende. Jeg snakker rigtig meget med mine hænder. Men ja, jeg vil lige sige, at solen skifter, eller vejret skifter rigtig meget, så nogle gange så er der rigtig meget lys, og så andre gange så er der sådan ikke så meget lys, så det må jeg lige være med mig. Men ja, som sagt, så kommer jeg til at lave en slags... det er fordi, nu... Jeg kan lige så godt være ærlig med jer. Jeg har, slakket, kan man sige, eller holdt en lille pause fra motionsverden. og det synes jeg er lidt ærgerligt, fordi jeg er faktisk meget, jeg elsker at være aktiv, det gør jeg. Og det er tit, næsten altid, hver vinter eller der omkring vinterperioden, hvor jeg sådan holder en pause, eller ikke holder mig sådan regelmæssigt, eller ikke laver sådan regelmæssig træning, så min træningsrutine går nærmest lidt i hvilemode nogle gange, skal jeg lige sige. Så jeg tænker, at ja, jeg har tænkt mig sådan at lave sådan en, en nærmest all around body care videoer, hvor jeg vil vise jer sådan lidt, fordi jeg har tænkt mig at virkelig passe på min krop
både det ydre, men også det indre. Jeg har tænkt mig at lave sådan virkelig at ændre lidt på mine spisevaner, især mine drikkevaner, fordi jeg drikker ikke nok vand, og jeg bliver ved med at glemme med at drikke nok vand, hvilket er rigtig dårligt, fordi ens hoved kan virkelig tage skade af det, hvis man ikke drikker nok vand. Fordi ens krop indeholder jo rigtig meget vand, så det meste af ens krop er næsten vand indvendigt. Er det ikke det? Men ja, jeg vil gerne blive bedre til at drikke vand, men også mere motiveret til at lave forskellige varierede mad. Og en anden ting, jeg også gerne vil gøre, er at træne lidt regelmæssigt, som sagt. Måske vil jeg i den forbindelse vise jer nogle træningsrutiner, som jeg elsker, og nogle af de rutiner, som jeg har brugt gennem året, som bare har virket for mig i hvert fald. Især dengang, hvor jeg var rigtig meget i gang. Ja, spisevaner, træningsrutiner. Ikke spisevaner, men jeg vil også vise jer sådan, måske, hvis det er muligt, så vil jeg vise jer nogle vil jeg vise jer nogle madopskrifter, som jeg selv har lavet, eller dele med jer nogle opskrifter, som jeg elsker at spise med arbejder. Ja, og så var der skincare routine. Gerne virkelig være sådan på og strikt mod min skincare routine. Og skincare routine er jo ens hudpleje, så jeg vil gerne forbedre den og virkelig fokusere på min hud. Bare for at få den til at se sådan mere sundere ud. Altså den er sund nok, men på grund af at jeg ikke drikker nok vand, og sikkert også på grund af lidt af vejret, så bliver den meget tør. Så jeg vil gerne arbejde med min hud, både det ydre, men også indvendigt ved at drikke en masse vand, så min hud får sådan en helt naturlig glød, men også at den bliver friskere, og den ser friskere ud. Og det kommer nok til at være sådan, jeg vil prøve at se, om jeg kan holde det virkelig godt i en måned, hvor jeg sådan nok træner hver anden dag eller hver dag, afhængig af hvor mange timer jeg kommer til at træne. Så vil jeg lave en masse, altså spise virkelig godt, virkelig tage mig af mig selv og få nok søvn og alt det der. Så det kan I glæde jer til, hvis I gerne vil have noget. Hvis I har nogle forslag til nogle videoer, I gerne vil se i den forbindelse, så må I meget gerne skrive det for neden. Og ja, jeg vil også gerne sige tusind tak for alle jer nye abonnenter, for at I har abonneret til min kanal, og velkommen til min lille verden her på YouTube. Jeg håber virkelig, at I nyder mine videoer. I må meget gerne se frem til de kommende videoer. Jeg er til sommer. Jeg glæder mig virkelig til sommer, fordi det er virkelig der, hvor jeg kan finde nogle virkelig fede videoer, så det må I meget gerne glæde jer til. Jeg gør i hvert fald, især fordi at det bliver varmere, og jeg elsker varmt vejr. Jeg håber, at I nød den her lille kort opdatering. Og husk at like min Facebook-side, og kom og skriv en lille besked til mig. Sig hej, eller jeg ved det ikke. Jeg vil virkelig gerne snakke med jer alle. Bare det var muligt, men ja, jeg vil virkelig gerne snakke med jer alle sammen. Jeg vil lære jer alle sammen at kende. Og I må også meget gerne følge mig på Instagram. Jeg poster sådan billeder sådan lidt regelmæssigt. Det kunne være fedt, hvis vi alle sammen kunne dele hinandens Instagram, så kunne vi tjekke hinanden ud. Så det må I også meget gerne skrive for neden. Og lad os alle sammen følge hinanden, hvorfor ikke? Jeg tror, det var alt det, jeg gerne vil sige eller dele med jer. Jeg håber, I får jer en vidunderlig, dejlig, fantastisk dag. Jeg håber, at I nød den her video, og vi ses igen i min næste video. Hej hej!